Så Danmark, så er det sgu blevet dag 3, og det kører sådan der. Men jeg er rimelig smadret, og jeg tror jeg tager en lidt kort dag i dag, og så finder jeg mig et hotel eller et eller andet nice med noget rigtig mad og sådan noget. Det trænger jeg til, for jeg har fandme fået, for første gang i mit liv, har jeg virkelig kunne se fordele i måske at være lidt tyk. Fordi ikke nok med, at man har nogle reserver, man ligesom kan tage af næring sådan her undervejs turen, så ligger man sgu heller ikke så hårdt. Fordi det her liggeunderlag, jeg har, det hjælper ikke en skid, og jeg kan mærke alle rødderne lige op på mine knogler nu. Så tillykke til de fede. Ellers så kører det. Vi får en update senere. Jeg er stadig frisk, og jeg føler, jeg er sådan lidt halvskæv hele tiden, tror jeg. Men det er nok bare mine omgivelser. Så det er smukt her. Der kommer rindende vand ned. Næsten alle steder op fra bjerget. Det er skønt. Så ses.